hvor vi har fået en væg dekoreret som en gammel bygning. Vi er en ganske lille boenhed med 6 stuer, og jeg vil gerne vise lidt vores væg, at det kan faktisk godt lade sig gøre med en lille boenhed. Vi har et væg af en gammel bygning, og i den her væg har vi fået sat små finesser ind. Vi har for eksempel fået sat fugle ind, som gør det visuelt for vores demente beboere og få øje på. Vi har fået installeret en bænk i maleriet også, som også er en del af maleriet, samtidig med et busstoppested, som er tanken lidt af, at nogen kan godt have den der hjemve og vil vente på bussen. Der har vi så muligheden her. Vi har fået sat en kat i den ene af vinduerne her, sammen med en fuglerede og en blommeise. Og det er simpelthen visuelt for at skabe noget i en lille boenhed, som kan have sine udfordringer på hverdagen.